Dage og velkommen. Jeg spillede lige den her igen her. Den her Elements of the Wake. Nu den er nået til i går. Men jeg har travlt i går med at skifte tøj til at gå og sko på sådan ting. Så jeg lige gjorde den igen i dag. Det var så en af de bedre. Og det har talt, der mangler 117 på listen. Så der mangler mange nu. Den er 11.03 nu, det er søndag, den 15. og klokken kvart over 12 minutter, så har man det kan allerede se, det er en af, der er ikke særlig god. Det er jo det, når så mange hele tiden. Jeg spiller, som ikke er særlig, det bliver heller ikke sjovt for mig. Yes. Ivanhoe, det er godt, det er sådan en rigtig middelmål under middelen. Hvis man bare får 10 af sådan nogle træk, så er det heller ikke så sjovt for mig, det her. Yes, der er de der lave, det er sådan en meget simpel en. Noget free spin. Det er meget simpelt, det vil jeg simpelthen give den lille måde, man piger ud af. Ja, det er simpelthen under midten. Det er sikkert ikke særlig gammel. Det er sådan en, der er lavet. Det skal være sådan retro-agtigt. Yes, det gør de nogle gange, så står den og spinder et halvt minut. Det her heroppe har ikke noget at gøre med spillet. Og det viser gevinsten. Der var der nogle free spins. Det vil jeg bare give en femmer, det er en middelmåde. Men hvis man får 40 og sådan i træk her, flere dage i træk, og så er bare en enkelt en, der er spændende, det gør altså ikke særlig ret spændende for mig, det her. Ja, jeg tænker, at jeg gider bruge tid på det, så hellere bare klo Netflix. Det er altså ikke særlig høj kvalitet, det der. Det er en spilautomat. Det er også det, jeg snakker om i går, om jeg overhovedet skal tænke på at spille penge der, når det er så lav en kvalitet. Jeg tænker på at lave noget video en gang, hvor jeg spiller 100 spins på alle 460, så der kan jeg jo tabe 20-30.000. Så om det overhovedet er tiden værd at lave sådan en lav kvalitet. At overhovedet, hvis jeg nu taber 20-30.000, det er jo mega mange penge for mig. Førtidspensionist, der behøver en sejlbåd eller en brugt bil eller et eller andet. Så jeg var overhovedet, jeg skulle bruge mine penge på det her. Det er jo ikke noget, jeg vil vinde på. Jamen, det er overhovedet noget, jeg skulle bruge penge på det her. Det tror jeg ikke.
Altså, hvis jeg tænker mig selv 2.000 lidt her, det er så næsten bedre, at jeg går i byen 4 gange og drikker nogle fadøl og optager noget video. Så det vil da nok være bedre for mig. Jeg spiller på 100 forskellige spilautomater og laver video om det, og så tager jeg på min kring der. Så sidder jeg jo bare hjemme og klor. Det er jo meningen, at jeg skal komme ud, ja. Yes, det kan godt være, at jeg skulle gøre det og spille penge, men så skal det være, ikke, så skal det være om 10 år. Eller så er jeg 60 år gammel eller 65 eller sådan noget. Så når jeg har fået de ting, jeg vil have, jeg har fået bil og kørekort og en båd måske og alt muligt andet der. Den er der jo ikke, det er jo deprimerende at kigge på. Den er jo ikke sjov eller noget som helst. Så man overhovedet skal bruge penge på. Og man overhovedet skal bruge penge på sådan noget her, det tror jeg ikke man skal. Men lad os lige køre de der spil færdigt, så har vi lavet en på. Jeg må lige skrive navnet. Det er bare ikke så sjovt for mig, det her. Nå, det hele tiden er sådan nogle lave kvalitet. Ivanhoe. Yes, ved du hvad, kok, det var altså ikke, det var en 4. Det var dårligt. Godt, nej, det er ikke dårligt, det var i hvert fald ikke god i hvert fald. Jeg må også sige, der var under middel der. Men der er jo så flere hundrede andre der. Godt.